I dag er det den 24. december. Det er juleaften. Det er Jesu fødselsdag. Og hele den kristne verden fejrer, at Jesus er født. Første gang, at vi med sikkerhed ved, at Jesu fødsel er blevet fejret, ja, det var i Rom den 25. december og 336 efter Kristi fødsel altså. Evangelisterne fortæller intet om, hvilken dato, måned eller hvilket år Jesus han blev født. Men allerede i det andet århundrede, så var de jødiske skriftkloge imidlertid kommet til det resultat, at Jesus han måtte være født 9 måneder efter den 25. marts, som jo er Maria bebudelse, hvor Maria altså blev gravid. De resonerede nemlig sådan, at Gud skabte verden ved forårsjævndøgn, når dag og nat er lige lange. Valget af den 25. december, det er altså resultatet af en række teologiske spekulationer. De tog jo ikke hensyn til den kendsgerning, at december i Judæa var for koldt til, at hyrderne overhovedet kunne ligge ude på marken og holde nattevagt, sådan som ellers evangelisten Lukas han fortæller det. Datoen den blev faktisk slet ikke offentliggjort lige med det samme, for trods alt så er det jo påsken, festen for opstandelsen, som er den store kristne festdag. Men i 300-tallet der blev det af taktiske grunde nødvendigt at kundgøre, at Jesu fødselsdag det var den 25. december. På det tidspunkt var man efterhånden overbevist om, at man måtte erstatte de romerske traditioner. Og den 25. december, det var den dag, man fejrede solen. Det fulgte nemlig af den julianske kalender, som Julius Caesar i år 45 havde indstiftet. Og derfor så valgte man den 25. december. Det passede jo også meget godt med, at man her i Norden, hvor kristendommen så kom til efter 700-800 år, at det var det tidspunkt, hvor man fejrede vintersolhverv. Så i dag er det juleaften, og nu kender du baggrunden for, hvorfor det netop er i dag. Jeg vil også gerne takke dig for at have fulgt den her julekalender fra Gamle Humlebæk Kro. Det har betydet meget for mig, at jeg har måttet være i de her smukke, dejlige, traditionsrige og varme omgivelser igennem en hel måned. Det har også betydet meget for mig, at du har ville følge med her på Facebook og andre steder på internettet og følge de små fortællinger, som jeg har valgt at lægge ud. Så tilbage herfra er der kun at sige rigtig glædelig jul til alle.